Nå, jeg så lige, der var lidt dans udenfor her. Jeg tænkte, jeg skal lige hen, så bliver de bare generet, hvis jeg går derud. Det ved jeg. Det ser fandme godt ud, hva'? Bedstemor, hun danser altså ikke med endnu. Men det kommer nok. Jeg ved ikke, om de øver sig til et eller andet. Where are they dancing, love? Agogo. They need go Pattaya and get a job over. Actually, they are more young than they are in Pattaya. They can get a job for sure. Fantastisk. Så, nu kommer der en af mændene. Han bliver lidt jaloux, tror jeg. Oh! Er der nogen af jer, der drømmer om en sexet thai-kone, så er de her. Der er frit valg på alle hylder. Åh, nu kommer Kaks far sgu også. Han skal også over og kigge, hvad fanden der sker. Hvad er det, gas? Der er flere af jer, der har spurgt, hvordan overlever min kone egentlig? Er det bare mig, der støtter hende hele tiden? Og her har I svaret. Hun kan selvfølgelig ikke arbejde hele tiden, men når hun har mulighed for det, så går hun ud og arbejder. Det her job, det giver 350 baht for en dag. Så jeg er lige kommet med lidt drikkevarer til dem og sådan noget, og en lille pude, hun kan sidde på. Men så sidder vi herude i pløjemarken. Ja, og jeg har fået en lille ven herover. Han er pisse bange for mig, altså. Hvad så? Vil du snakke med mig? Ja. Nej, he don't want to talk. What are you doing, Kak? What is this for? Make ready for papaya. Papaya trees. Okay. Ja. Nå, men det var bare lige at forklare lidt, hvordan det egentlig foregår her. Let me see your fingers, Kak. I think you need pedicure, manicure, whatever. Africa hand. Nu begynder det sgu at regne, så har jeg ikke tid til at være her mere. Jeg har travlt, jeg skal over og hjælpe Ron. Så vi ses, lille ven, okay? Skynd dig ind, det regner. Det er fandme på tide, vi trænger også til noget regn her. Men op til motorcyklen. Men det er sgu meget hyggeligt at komme ud og se, hvad de egentlig render og laver. De bor herinde. I det der vildnis der. Og så det her, det er også papaya. Der kommer eddermame mange papaya her. Er du tosset, mand? Der er til noget papayasalat. Ja. Nå, meningen var, at jeg skal over til Ron og filme lidt, fordi at, der er kun en dag til de åbner. Men nu begyndte det sgu at regne. Som jeg sagde, jeg var lige ude i marken der. Og jeg ved godt derhjemme, så tænker jeg, ej, nu regner det. Det er jo en fest. Det er jo helt vildt fest her. Og kæft, hvor er det skønt at se lidt regnvejr. Det har ikke regnet her i 4 måneder i hvert fald. Så lad os endelig få lidt regn. Det kunne være godt for alle træer og planter og haver og det hele. Så nu starter en ny sæson i hvert fald, det er helt sikkert. Hold da kæft. Jeg blev fuldstændig drivvåd af at køre over. Der er også 10 kilometer eller sådan noget. Men hvis man skulle fortælle mig, at i morgen åbner de, så har jeg det svært ved at se det. Soft opening godt nok i caféen her, men de er da ved at sætte noget dør og vinduer i her. De har lige fået lavet det her i går. Det er sådan noget cement, hvor de så presser sådan en form ned i, så det ligner fliser. Det er helt tosset med. Altså, det skal jeg bare have derhjemme. Det ser fandme godt ud. Men jeg tror, vandfaldet er glad for lidt vand. Og jamen, herinde er sikkert over et kaos. Men sådan er det. Nu begynder det at regne. Det gør det sværere at gøre færdigt. Så skal vi lige over se her, om man kan mokke sig ind. Har det også lidt skidt med, når de går og arbejder og går og filme. Men nu gør jeg det alligevel. Så skidt har jeg det heller ikke med det. Ej. Køkkenet er ved at tage form. Men det mangler meget nu. Man kan se, at M-hætten er kommet op, eller hvad det er. Haftet med lang. Nå, jeg filmer det, når det er færdigt, ikke? Men det er også meget sjovt at se arbejdet i proces. Herude også. Ej, hvor har de fået lavet meget i går. Og toiletterne er snart færdige. Det bliver fedt. Godmorgen, godmorgen. Hold kæft, mand, hvor er jeg morgenfrisk. Solen er jo dog nok stået op. Altså, hvorfor skal alt ikke være så tidligt her i Thailand, altså? Men det er nok meget godt, når det er så varmt i øjeblikket. Men der er gjort klar til i aften, den store fest. Og så tror jeg faktisk, at
meget snart, så kommer der nogle munke, og så skal det velsignes restauranten, caféen her. Og der er kommet damer til at servere, og ej, det bliver godt. Det bliver så godt. Lad os komme ind og se. Altså fra i går eftermiddags, da jeg tog hjem, der var det hverken helt eller halvt færdigt. Så lad os se. Åh nej, nu skal de til at teste lydsystemet. Karaoke-systemet. Der skal være... hvor mange munke er der der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg tror det var sådan et ulige antal. Nå. Kan man gå op her? Ja, kan man godt. Ja. Selvfølgelig er det hverken helt eller halvt færdigt. Det har de ikke noget. Men det ser... Check. You need to sing a song, eh? Sing a song. Oh nej, lad være med det, mand. Han nåede selvfølgelig ikke at få sat præsending i her, så vi var fyldt søen op. De kommer om nogle dage fra Bangkok. Vi kunne ikke selv klare det. Så det er simpelthen for tungt. Toiletterne er lige på det sidste, tror jeg. Så de kan blive brugt her i aften. Der er handicap-toilet deroppe. Jeg ved ikke. Jeg synes faktisk, det er meget cool, det der. Det har jeg sgu ikke set før. Man kan se den der røde, der er deroppe. Det er ligesom sådan en sirene eller sådan noget. Så hvis de har problemer med dem på handicap-toilettet, så har de en knap, de kan trykke på. Så kommer der hjælp. Så er det sådan en, der ja, lyser rødt, ikke? Bing, bing, bing. Skal vi gå ovenpå en tur? Altså, jeg havde jo ellers lovet mig selv, at jeg ikke ville vise det hele, før at det hele var helt klart. Men nu er jeg stået op så tidligt, så synes jeg også, ligesom jeg vil prale med køkkenet. Ej, kan man komme ind, eller har de låst det? De er kraftedeme låst det. Nå. Det får du lov til at se senere, så. Det er godt nok blevet flot derinde. Skal vi ikke lige gå ovenpå? Jo, det skal vi da. Men jeg har besluttet mig for, at den der sådan, plads dernede, den der bar, det er min. Der skal jeg sidde. Der skal jeg have min egen stol med mit navn på. Og så har de bare og ikke sendt nogen gæster der. Hold kæft, hvor er det skønt. Men hvad jeg havde om at være op om morgenen her. Og problemet er, at det sted her, de drikker ikke kaffe. Jeg skal have 10 kopper kaffe om morgenen, altså. Men smuk morgen. Nå, jeg filmer lidt videre, når vi får startet op med munke og sådan. Prøv at se alle de smukke blomster også her, der er kommet. Det er jo nok i anledning af festdagen her. Og Mr. Terminator, han er også kommet. Og vandfaldet er det lige ved at fikse. Der var nogle problemer med en pumpe og sådan noget, så den er lige ved at være der. Men de har fjernet den der grimme præsending. Så nu kan man se det hele, som det skal ses. Og så planter han lige lidt ekstra blomster. For han har lidt dårlig samvittighed over, at der er problemer med det allerede. Det jeg skulle godt forstå. Men skidt være med det. Det bliver fikset nu. Flere blomster her. Ja. Og der er kommet... LDP'eren op. Og Ron, han er blevet klippet. Det er godt at se. Nydeligt. Alle er så nydelige. Det er det gode, når man holder fest. Så ser folk lidt ordentligt ud, altså. Så kom der sgu vand i vandfaldet igen. Man kan se den der misting-systemet der, som vander det med sådan noget vanddamp eller et eller andet. Ah, det bliver godt. Det er simpelthen det hyggeligste. Jeg er jo normalt ikke til vandfald eller... Så der springvand, men jeg synes virkelig, det er hyggeligt det her. Det gør noget, det må jeg sige. Sammen med alle træerne. Og så når de også springer ordentligt ud på et tidspunkt, så bliver det godt nok flot. Ja, lidt misundeligt. Så er der gjort klar til munkene. Og der var ikke 8, der var 9. Det skal åbenbart være et ulige nummer eller et eller andet. De skal åbenbart også have nogle frugter, kan jeg se. Og det herovre, det er til os. Prøv at se de her hele fisk. Ej, hvor ser de gode ud, mand.
så har de taget alt kødet af, og så hold da op. Det ser godt ud. Så lige lidt chilisauce på. Spicy, jo. Pet. Pitten i nøje. Okay. Sap. Sap, er røg. Nå. Så er munkene færdige med at chante, eller hvad det hedder. Så nu skal de have noget mad. Men det har jeg jo vist før. Det er jo lidt ligesom, da vi indved i vores hus, havde vores housewarming. Lidt samme system. Så skal man gå og putte ned i de her potter. Eller hvad de hedder. Det er meget godt besøgt her til morgen. Men det er jo mig, der har taget lidt fejl jo. Altså, alle de her borde, det er jo ikke til i aften. Det er jo til nu, simpelthen. I aften skal vi ned i den anden ende hernede. Der bliver koncert, så det får jeg også lov til at komme med til. Koncert og grill og det hele, så det bliver fedt. Det er sgu meget hyggeligt. Det er godt, jeg kommer op. Så er der sgu komme morgenmad. Ej, hvad er det altså bare flot, den der fisk. Og what is this? Lapmu? Lapmu. And what is this? Pat. And what is this? Kanom jin. And noodle. Nuden? Don't ask you, no. I would never ask you anything. Så sidder folk til bords, du. Så er der stille. Det var dejligt. Nå, jeg vil nyde min mad. Der blev munkene færdige med at spise. Og vi kommer en tur ind i køkkenet. Ind, hvor magien sker. Ej, hvad er det blevet godt. Det er ismaskinen her. It's working, all right? I don't know. No ice yet. I don't even know what I'm doing. I know you don't know what you're doing. Nå, køleren. Og så det her, det er sådan et, han kalder det sandwichbord. Det er sådan en kæmpe spækbræt, det der. Og så kan man åbne her. Og så kan man have alle sine ting i de der. It's cool, though, what? Yeah, this is like a fridge also. Ja, det er ligesom et køleskab. Tre gode blus. Og tænk M-hætten der. Hold da kæft, det er en M-hæt, der ved noget, hva'? Og en kæmpe suppegryde her. Så vi kan få noget nudelsuppe. Og det bedste af det hele. Var drømmebrønden, eller hvad fanden det hedder. Var frityre, du. Så er der ikke et øje tørt. Det er altid ønsket mig sådan en rigtig professionel frityreting der. Og til at flippe burgers her. Perfekt. Og til at grille bøffer her. Jamen altså. Det bliver en fryd at komme her og spise, tror jeg. På et tidspunkt i hvert fald. Vi har noise inside. Ja, let's try. Ah, it's not that bad. No, really. No? No, they'll come back Monday. Lad os sætte ned. 5, 4, 3, 2, 1. Lad os se, om der kommer noget is. Kom så. Hey! Ja, kom ind. Ja, nu er det så gået 55 sekunder. Der er ingen is. 1 hour later. Nå, det er på tide at slutte den her video. Mens drengene leger med vand her, så vil jeg bare sige tak for denne gang. Og vi ses i næste video. I næste video så bliver det så om aftenen til fest, hvis I er heldige. Og jeg gider tage min telefon med. Men indtil da, ha' det godt. Husk, like, subscribe og del gerne min video, hvis I har lyst. Ha' det godt derude. Vi ses meget snart.